Jeg hedder Lisbeth Strikker. Jeg er 49 år og har været med i Voldsskabsskytteforeningen siden 12-13. Jeg har siden jeg var 16 år haft epilepsi, og det har så udartet sig gennem årene. Og jeg endte med, at i 12, der var noget der til, at jeg fik tre forskellige præparater, som havde nogle bivirkninger, sådan at lige pludselig så forsvinder benene under mig. Og dobbeltsyn i lang tid efter og sådan noget. Jeg er sygeplejerske og arbejder på det tidspunkt i en stråleterapi. Hvis jeg skulle blive på arbejdsmarkedet, så var jeg nødt til at gøre et eller andet. Så det, der var tilbage, det var operation. Og så blev jeg opereret i december 2012. Oven på sådan et forløb, så er det rart at have et eller andet, som man gør sammen. Jamen, så var skydningen oplagt. Når René er instruktør, jamen så var det det, jeg skulle prøve. Ja, det var for Renés skyld. Men det blev det så ikke ved med at være, så blev det for min skyld. Så da jeg blev opereret efterfølgende, der døjede jeg enormt med koncentrationen og opmærksomheden. Det med at se tv, som før var en afslappende aktivitet, det blev noget, som jeg brugte enorme ressourcer på, fordi der er så mange sansindtryk. Og der har skydningen den fordel, at man lærer at sortere og kigge på, hvad det, der er væsentligt og hvad er uvæsentligt. Hvad lukker man bare ude? Nu kan man holde fokus et sted, ligesom man gør på skydebanen med, at man holder fokus på skiven. Så den kan man overføre til mange andre situationer i hverdagen. Skydetræningen, det har gjort min hjerne skarpere, end den var før. Det betyder noget, at man kommer ned i foreningen og altså være normal. Hernede, der kommer man ned, fordi man har lyst til at være her. Man laver noget, som man kan lide. Man er social, og man er sammen med nogen, som deler samme interesse. Så du er bare en del af klubben. Der forventer man ikke, at man kan noget som helst. Og man behøver aldrig nogensinde have set noget, der minder om et våben før. Man bliver guidet fra første skridt og frem. Så Lisbeth er et rigtig godt eksempel på, at skydeidræt kan være rigtig meget hjælpsom for mennesker med erhvervet hjerneskade. Og det er det, fordi at skydeidræt, der træner man koncentration, og man træner ro i kroppen, og man træner grounding og kropslig fokusering. Og det kan være hjælpsomt, når det er, at man står i den situation og kan have nogle kognitive vanskeligheder og kan have svært ved at koncentrere sig og holde på opmærksomheden. Jamen, i skydeidrætten, der er en helt klar og fast struktur. Der er altid en høj grad af forudsigelighed. Og så er instruktøren altid tæt på den, som der er til skydning, og guider og hjælper. Og så har de altid en tydelig, rolig og anerkendende tilgang. Og så er det sådan, at skydeidræt er ens for alle, og det er uanset, om man har kognitive vanskeligheder eller ej. Og så foregår det altid et foreningsmiljø, som der er roligt og er helt stressfrit.